Social Sailing, det er vores nye initiativ for at lave et miljø, hvor en masse unge mennesker kan komme ned og få lidt fri fra deres studieliv og give den gas og møde en masse nye mennesker. Så for eksempel i dag, så skal vi ud og sejle med en super dygtig træner, vi har hyret ind. Og han skal give os en masse tips og tricks og prøve at lære os, hvordan vi bruger de her både endnu bedre. Og bagefter så hopper vi ind på land, får en debriefing af ham. Vi ser nogle videoklip fra træningen og reflekterer lidt over, hvad det egentlig har lært og hvad vi kan implementere i den videre træning. Spiser noget god fællesmad, og så slutter vi af med at have noget hyggeligt og høre noget musik og bare hænge ud i klubben. Hej, jeg hedder Peter, jeg er 21 år gammel, og jeg studerer HIT på CBS. Jeg er kommet her i dag for at få en masse fede timer på vandet, forhåbentlig lære noget og lære en masse nye mennesker at kende. I aften håber jeg på en god debrief, og så noget god mad og god stemning med de andre sejlere. I DGI Storkøbenhavn er vi enormt glade for samarbejdet. De har et super fedt initiativ med at få flere unge ud og sejle i deres nye J70'er. Vi er glade for at kunne støtte dem. Social Sailing er blevet til med hjælp af DGI Storkøbenhavn og impulspuljen fra DGI Storkøbenhavn. Så fik vi en masse hjælp i form af, hvordan vi skulle organisere det, og hvordan vi kunne formå at tiltrække de her unge mennesker blandt vores medlemskare. En ting er at have dem som medlemmer og sejle i de enkelte dage, men noget andet er at lave et fedt koncept, som kan tiltrække dem også op til weekenden, når der er andre ting, der trækker som ungdom.